Den kører. Okay. Godt. Hej, det er Amager Peter, og vi laver flødeskumskonkurrence. Du rammer. Ja, sådan her. Men jeg skal også lige have min med. Vi skal danse den der først får tømt den her vinder. Ja, jeg hader det her. Bagefter så skal vi lave graffiti. Ja. Vent lige først. Vi prøver lige hurtigt graffiti herovre. Selvom det er lidt svært, kommer til på scenen. Det er svært. Okay, Amager, kom, vi begynder. Amager, vi spiller bare det hele. Kom så, det er færdigt. Okay, 3, 2, 1. Jeg er nogle klatter. det er ulækkert. Jeg smager helvede til. Fuck. Klok. Der er ikke mere i min. Nej. Det tror jeg ikke. Nu er der. Hvis du er helst farvet. Vil jeg ryste dem? Og man lader være. Er du helt færdig? Det ved jeg ikke. Det er jeg. Amager, han vandt den her konkurrence. Gjorde du det? Det ved jeg ikke. Jeg tjekker. Ja. Det har Ja. Amager, han vandt den her konkurrence. Med at få først munden helt fyldt med det her. Og man tager lige sammen. Ja, den vandt Amager. Og I kan lige få lov til at se alt det svineri, som vi sådan set har lavet. Vi har lavet alt det her svineri. Nu laver den ingenting. Prøv at se her. Prøv at se her på vores Jeg kan kamera. lave noget mere, tror jeg. Amager, prøv at se her for kameraet. Nej, det kan jeg ikke. Amager, prøv at se her for kameraet. Vent, der er bare svineri over det hele. Amager, prøv at se her for kameraet. Det lyser. Det er bare svineri over det hele. Nå, men lige. Det var så alt, vi havde for den her gang i det her video. Husk du som altid at kommentere, rate og subscribe. Og hvis vi ikke dør næste gang, så håber jeg, at vi kommer til at se jer igen næste gang. Nej, vent lidt. Nå ja, det var rigtigt. Amager, lad være med at bruge min. Amager, lad være. Der er ikke engang noget i. Prøv at se. Jo, der er. Det er rigtig lidt. Amager, lad være. Jeg skal prøve noget. Amager, nej, Amager, så gør den med din egen. Amager, lad være med at gøre. Ja, det gør den. Det er meget, meget lidt. Tak, nu har vi allerede set det. Det var så alt. Farvel.